Ja, det er så onsdag, og vi er nået frem, og parawaiter på og venter på, at vi kan få lov til at flyve. Vi har lidt problemer, fordi vi ikke kan se landingen, som ligger 800 meter den vej nede. Der ligger nogle skyer lige inde i den her bane her, hvor vi starter fra, som ligger og cykler lidt rundt her. De har svært ved at komme ud på dalen. Der er ikke rigtig noget sol til at brænde dem af, så en landing, den ligger faktisk bag de skyer dernede. Og sjovt nok, så er det de eneste, der ligger så lavt lige her i området, så det er selvfølgelig lidt uheldigt. Men det er betingelserne, når man flyver i Alperne. Svinge slut, så begge støvler modsat, og så højs modsat. Det er godt ud, det der, Bjørn. Det ser rigtig godt ud. Den der ben endnu, den der. Og nu skal du dreje. Først nu skal du dreje. Og Bjørn, vi skal i gang med sving. Jeg ved ikke, om du hører noget af det, jeg sagde til før. Det er en kraftig sving. Du kan bare se den. Okay. Fedt.